Hej alle sammen, velkommen til Hairworld Online Looks sit hår. I dag skal jeg teste den her Ariella. Det er en voks, som har et middelhold. Den er en mat voks, og så er den let at skylle ud af håret, når man kommer dertil. I dag skal jeg lave sådan lidt en pjusket frisyre. Og hvis man lige kan ane det, så ser voksen sådan her ud. Og først så starter jeg med en god dose, så jeg kan få det hele smurt ud i håret. Sådan der. Så fordeler jeg det ud i håndfladerne. Og derefter så fordeler jeg det ud i håret. Til den her frisyre behøves man ikke så meget voks, og så kører man det ellers bare fremad. Og det skal se sådan lidt rodet ud. Meget enkel frisyre. Sådan der, så har jeg lavet en super god frisyre på næsten ingen tid med den her voks, og voksen den kan I købe ind på hairworld.dk, så gå ind og tjek det ud.